Så ruller vi igen. Han er sagt Søren, som jeg mødte forleden dag. Spille i dejligt sommervejr. Ingen vind. Der var fred og ro. Hvordan var det så at spille i dag? Ja, det var anderledes i hvert fald. Nej, men vi vidste jo godt, at det ville være sådan lidt frem og tilbage i dag med vejret. Ikke? Så, men altså et eller andet sted, så er det jo det... Jeg vil ikke sige, at det er det vejr, vi forventer her, men vi forventer noget vind jo i hvert fald. Og det, på en eller anden måde, så skal banen også have det. Så det var okay. Det var godt lige at få set den i lidt blæsvejr. Du er sådan lige gået i gang med ugen her, men hvordan har det været at komme til Himmerland til Europatur? Jeg er ikke nået så meget endnu, rigtig. Jeg kom først i går aftes, ikke? Så der er jo ikke alt for mange mennesker her til morgen, kan jeg godt forstå. men det er jo fedt. Vi er jo alle sammen, glade. Det er jo specielt selvfølgelig for os at spille, så det skal nok blive godt. Så lidt hedder det lige næste par dage. Ja. Så bliver også lidt, ikke bare at stille løs med spørgsmål. Ja. Så, Hvor kender du banen, så Ja, men altså, jeg tror, jeg havde vel ikke spillet den i måske 12-15 år eller sådan noget. Men så tog jeg så herop i sidste uge, spillede den en enkelt gang, og så de 9 huller her til morgen, ikke? Så, men altså, jeg kunne sagtens huske den fra den gang, og man kan sige, visuelt er den jo blevet meget flottere, end den var dengang. Men den måde, som hullerne spiller på, er jo ikke så anderledes fra den gang. Så jeg kunne sagtens huske det. Hvad synes du om banen så? Jeg synes, der er en masse rigtig gode huller. Der er også nogle huller, som lidt svære huller også. Jeg vil sige, 16 har været det har været godt nu, at de har lavet lidt om på green. Fordi da jeg spillede det før, jamen der var det, altså der var det ikke godt hul. I sin tid var det jo et mærkeligt hul helt op på toppen af bakken. Og nu har man så lavet det ene i skrænt, og der fik man så lavet den green, der er lidt for hissig. Ikke? Så nu er det blevet lavet lidt mere rimeligt. Så det hul, det spiller okay nu. Så har du sådan et hul som hul 17 også, som er også meget specielt, fordi der er så meget... der er den store bak der, hvor drivet det lander og sådan noget. Men altså det går da langt, det er, at der er mange gode huller på den her golfbane, og den er fantastisk god stand. Så længe at en bane er i god stand, så er spillerne glade. Så der er nogle udfordringer med nogle huller, men generelt så er det en god golfbane. Hvad skal vi forvente scoremæssigt? Nu snakker du selv om, at der kan komme en del ind, som spiller ind. Altså, hvor stor er det? Det er svært at sige, altså fordi der er flere ting i det. Det, som jeg håber, de gør, det er, jeg håber, Michael Eriksson tænker sig godt og grundigt om, når han ser vejrudsigten. Fordi der er nogle af de par firehuller, hvor det er helt hul i hovedet, hvis vi spiller dem tilbage. Da jeg spillede sidste uge, og der ingen vind var, der kunne vi spille alle hullerne så langt tilbage, som de havde bestemt sig for. Men med det samme, du har vind som i dag, jamen, så bliver man nødt til at tænke sig om. Det er ikke nogen nem golfbane, selv når vejret er godt. Scores ville ikke blive super lave, selv hvis vejret var super godt. Det kan jeg ikke se for mig, men med noget vind og noget, så er det en god test. Jeg forventer ikke specielt lave scores. Hvad er det for huller, du forventer problemer på, hvis det bliver så meget? Igen, det er jo helt afhængigt af, hvad for en retning den kommer fra. I princippet, så de fleste huller kan spille svære, ikke? Hvis du får dem ind i hovedet, eller du får en kraftig sidevind eller noget. Men altså, der er jo mange af de der lange par 4 huller. Sådan nogle som 5. kan spille langt, ikke? 6. er generelt måske et af de sværeste huller. 9. er langt. 12. er langt. Der er bare mange. Jeg synes, afslutningshullet er et fantastisk godt hul, synes jeg. Efter min mening, efter hul 7 måske det bedste hul på banen. Det er fedt at slutte på sådan et super godt hul der. Men altså, jeg synes altså generelt, så handler det om, hvilken vej vinden den blæser, fordi at der er mange svære huller derude, men det kommer helt andet på vinden. Sådan et som hul 5 for eksempel, det havde jeg altid set som et langt hul, og så da jeg spillede det både i sidste uge og spillede det i medvind i dag, så slog man driver wedge ind, og så var det jo ingenting. Men jeg kan huske, at jeg stod og slået rescue ind og 4-jern ind der. Og så lige pludselig ligger du langt tilbage, og så er det relativt højt op til green og sådan noget, så det kommer ind på vinden. Der kommer til at være meget fokus på jer danskere, kommer mange tilskuere med rundt. Det er jo lidt et andet pres, der ligger på en normal turnering på det her niveau. Hvordan kommer I til at håndtere det? Hvordan føler du det? Jeg ved ikke rigtig. Det er jo sådan lidt noget spøjs noget. Er der mere pres på? Selvfølgelig vil man endnu
endnu mere vil man gerne spille godt, ikke? Det er klart, fordi at det er selvfølgelig ekstra sjovt at spille i Danmark, men på den anden side, så altså når man først tier den op, så altså jeg har jo ikke spillet en turnering, jeg har ikke slået et slag, hvor jeg ikke prøver at gøre det bedst muligt. Og man kan sige, det bliver jo ikke anderledes den her uge. Så man kan sige, det bliver lidt anderledes, fordi at der er så mange folk, der vil støtte en og hæppe på en. Og det er jo positivt, men altså egentlig så, jeg ser det ikke som om, at der er større pres på. Jeg håber bare rigtig meget på, at der kommer nogle danskere med frem, og jeg håber, at der er mange danskere med tilbage, når det gælder på søndag. Men som sådan, så ser jeg egentlig ikke. Altså man kan sige, hvis jeg skal se objektivt på det, så kommer jeg ind til turneringen, har ikke været i særlig god form, har ikke spillet godt indtil videre i den her sæson. Så jeg går ikke ud fra, alle de mennesker, der kommer her, de forventer, at jeg er med, når det skal afgøres på søndag. Jeg har en idé om, at jeg kan få tingene vendt og kan være med på søndag, men man kan sige, jeg kommer jo ikke ind med den form, hvor folk de tænker, gå ved om Kjeldsen, han ikke vinder den her uge, så man kan sige, jeg har ikke det der pres hængende over mit hoved. Tværtimod, så jeg har den der udfordring med, at jeg skal have tingene vendt, og man kan sige, at det er noget andet. Så i forhold til sådan et forventningspres i forhold til resultater, så kæmper jeg ikke med det i hvert fald. Hvad baserer du så den tro på, at du kan vinde det? Jo, men det, altså det, man kan sige først og fremmest, så hele min karriere, det har jo været, at en stor del af tiden, der slåser man. Og det er jo sjovt, jeg sad og talte med en forleden dag om, at hvordan var det så, da du var nummer 31 i verden? Fordi der må det jo have kørt rigtig godt. Og det sjove ved det, det er, når jeg læser min statistik og mine kommentarer til, hvordan det går, der følger jeg også, at jeg slås med det. Der er også slag, som jeg kæmpede med, og ting, som jeg synes, jeg kunne forbedre. Jeg synes bare, at jeg tror, ham Sean Foley der, han kalder det the beautiful struggle, og en eller anden måde, så det tror jeg, det betegner sådan en golfkarriere meget godt. Man kæmper hele tiden med et eller andet, og så selvfølgelig har jeg et højt niveau, der gør, at generelt spiller jeg okay, men niveauet det varierer, og derfor så kæmper man lidt hele tiden, så man kan sige, lige nu kæmper jeg måske lidt mere, end jeg har gjort før, men der er stadig lidt kamp i det, og det er det, jeg har prøvet før. Nå, men udover du er optimistisk som menneske, er der en eller anden der gør, at du... Altså, man kan jo sige, at jeg justerer jo hele tiden. Og man kan sige, at hver gang jeg laver en justering, så føler jeg, at jeg er på vej i den rigtige retning. Så man kan sige, hvis jeg spiller dårligt 5 uger i træk, jamen så har jeg jo ikke bare spillet dårligt 5 uger i træk. Hver eneste uge, der har jeg jo lært et eller andet. Og hvis det et eller andet ikke bringer mig nærmere målet, så gør jeg noget galt. Og det tror jeg ikke, jeg gør. Så jeg kommer jo altid tættere på... Den indstilling har jeg bare til det. Og jeg tror, jeg elsker den der historie med Thomas Edison, der hvor han sagde, at nu havde han fejlet så mange gange. Han havde fejlet et eller andet 10.000 gange eller sådan noget, sagde intervieweren. Så sagde han, nej, jeg fandt bare først 10.000 måder ikke at gøre det på. Og et eller andet sted, så tror jeg, at man bliver nødt til at have den indgang til det. At man lærer altid et eller andet, som man kan bruge videre. Jeg har sagt til Kevin hele sæsonen, det er helt sikkert, at vi lærer en hel masse lige nu. Jeg er bare ikke helt klar over, hvad det er lige nu. Men det finder vi ud af senere, når det begynder at gå godt. Hvad er det, du føler, der ikke rigtig har spillet i år? Altså, jeg har kæmpet meget med min driving. Og det har omhandlet meget af det. Og så kan man sige, det som altid er faren, det er, når man har et problem, jamen så fokuserer man rigtig meget på det. Og så kan noget af det andet også glide. Og man kan sige... Jeg har jo aldrig været en McIlroy fra teen, hverken længdemæssigt eller i virkeligheden præcisionsmæssigt heller. Det har aldrig været min styrke, men til gengæld så har jeg haft min styrke et andet sted i spillet. Og man kan sige, at jeg har nok brugt rigtig, rigtig meget tid på at forbedre min driving, og uden i virkeligheden det store succes, og så samtidig med det, så har jeg så måske mistet lidt i den anden ende også, og så lige pludselig så hænger tingene ikke rigtig sammen. Så min udfordring det er at blive ved med at presse på for at finde noget bedre fra tisdag, samtidig med, at jeg vedligeholder det korte, så jeg stadig beholder den styrke, som jeg har i spillet. Og drivingen er så vigtig en del nu om dagen, mere og mere og mere. Altså, vi ser en McIlroy, der driver, så
man tror, det er løgn. Altså, jo. Lige pludselig, så er det et helt andet niveau, ikke? Altså. Ja, men det er det. Det er det. Jeg tror, et eller andet sted, så tror jeg, det der med det der ordsprog, drive for show og pot for dough, det er sådan, det duer ikke rigtig mere. Fordi når man ser på dem, som spiller allerbedst, altså sådan en som McIlroy, altså hans driving, det er jo fundamentet for hans spil. Og det har man måske i virkeligheden sådan, det har man nok ikke helt givet nok værdi, sådan når man har snakket om golf i mange år, men det har han i hvert fald hjulpet til at skubbe i en anden retning, fordi driving er fantastisk vigtigt. Og man kan sige, jeg er jo en anden slags driver, end han er, men derfor er det stadigvæk vigtigt, at en spiller som mig sætter bolden i fairway hele tiden. Så jeg kan bruge min styrke senere hen. Problemet er, at hvis jeg slår kort og slår den ud i roffen, så er det altså svært at konkurrere. Men er det ikke mest over toppen, hvis du ser på din egen driving-statistik? Man kan også sige, at Jørgen Jelst, da han begyndte at spille med en pro-hitbold, der slog han også meget længere end alle andre, og Tiger gjorde. Er det ikke mere de små marginaler i forhold til, at du ligger i roffen, eller du ligger på fairway? Og hvordan har du styr på, hvordan din det her, men kan du så, at din driving-statistik har ændret sig? Ja, men altså, hvis vi bare kigger på fairway straf, jamen, så har jeg mistet 10%, og 10% det er, altså, det betyder meget, når det kommer til score gennemsnit. Man kan sige, nu i forhold til, hvor jeg spillede min bedste golf, så snakker vi jo stadigvæk kun et slag per runde. Mm. Og en stor del af det ene slag, det kan du finde fra tisted i mit spil. Det er også det, jeg mener, det vil ikke mærke noget skyld, eller bare noget skyld generelt. Nej, overhovedet ikke. Nej, slet ikke. Nej, det kan jeg ikke give nogen skyld. Så vi snakker om på et par måneder siden, at det er det her med at flytte. Ja. Det kan gribe forstyrrende ind i mange ting. Ja. Har du fået pakket ud? Nej, ikke helt. Altså, da jeg skulle til at flytte, der var en, der sagde til mig, at de tre værste ting, der kan ske for en, det er dødsfald, skilsmisse og flytning. Og jeg tror ikke, det er sådan helt ved siden af, at det har været stressende. Det har det rigtig stressende, og ja, det har været en udfordring, men nu hvor vi er flyttet ind i huset, så er det selvfølgelig tingene, de falder sådan en lille smule mere til ro. Altså jeg er på fornavn med dem op på borgerservice stadigvæk, så min fokus har i hvert fald ikke, det har ikke kun været på rangen, så... Og jeg kan godt lide at lave mine ting, og jeg kan godt lide at forberede mig ordentligt, altså... Det har været anderledes i en periode, det har det. Du er ikke på fornavn med TDC, kan jeg forstå. TDC er jeg også på fornavn med, jo. Men dem er jeg snart ved at give helt op med, så nu skifter jeg snart selskab, tror jeg. Men bliver det anderledes? Kan du allerede mærke, at det er anderledes at bo i Danmark, end når du boede i England i 11 år? Altså, sker der noget op i hovedet? Kan man ikke være for Nej, det vil jeg ikke sige. Altså nu, jeg har været utroligt positiv overrasket over, at jeg er blevet medlem uden på Skandinavien, og jeg, nu har jeg været medlem der på Queenwood i England i mange år, og tænkte, at det i virkeligheden nok ville være det største skift for mig, det var, at faciliteterne ville blive meget dårligere. Og der er jeg virkelig blevet positivt overrasket over, at det er altså et sted med internationalt format derude. Og at have to baner, der stadigvæk kunne gå og spille 18 huller på 3 timer, 3,5 timer og sådan noget. Det er det, som jeg har været så glad for på Queen. Og det har jeg også fået derude. Så i forhold til det træningsmæssige, der har jeg været meget positivt overrasket. Og i forhold til det rejsemæssige og alt det der ved jeg det ikke rigtig endnu. Men altså, København er jo en stor lufthavn, og det bliver ikke fint. Det går da langt, det var, vi glæder os til at komme hjem. Og jeg tror, det bliver rigtig godt på alle mulige måder.